Jeg ved ikke, hvad der foregår i dag. Jeg har simpelthen spildt så mange ting derhjemme. Og tabt alting. Mine hænder, de vender sådan indad i dag. Og nu kræfter dem, nu spilder jeg også popcorn ned i bunden af bilen. Nu sidder bare med mine tær nede i min mad. Hvad fanden er det for noget? 6 kroner for Jan Mayer. Er det Jan Mayer? Det er Jan Mayer. Nå. Op for Jan Mayer. Det gør du kræftedeme ikke. Du lukker ikke. Jamen, det gør du ikke. Hvad skal jeg ellers gøre? Du må lægge den til. Det kan jeg ikke. Jamen, så jeg kan ikke lægge den til. Se, jamen, hvad skal jeg lægge den til? Jeg lukker. Nu går jeg ned fra jorden. Hvad fanden er det? Hvad er det kæft? Hvorfor har det så meget lort? Det er helt fedt. Skal jeg bare starte på 0 igen så? Yeah. Vi holder med 500. Vi gider ikke mere. Fordi hver gang jeg lægger nogle kort ned, så siger han op. Nej. Jeg kan lukke nu. Jeg er klar. Så ro nu, lægger bare et kort ned. Og hvad sker der så? Så bliver det hende og djævelens tur. Så lukker jeg. Nå, jeg har da en yoga eller to. Så siger det bare, at jeg får det, jeg skal bruge. Jamen for helvede. Nej, du må ikke lukke nu da. Nej, hop, py her. Bang. Hvad er det? Det er sådan, man spiller. Satan. 4 minutter. Så kommer der. Dun, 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 dun. Er du klar? Nej. Åbund. Tæt nok. Så er der 1 minut til. Så skal vi se, om det lige pludselig bare går over i... Åh, kan du nå min bajer? Prøv lige at høre, hvor filmen starter. Nej, du er lige muted. Skat. Hent nu min bajer. Hent nu min bajer, kone. Bajer. Ej! Satan. Hvordan kan du være... Ej! Jeg sidder med... Sidder du med fod nede i pasta? I maden, ja. Ej, ikke nede i den fine pinde pasta. Jo. Ej, jeg har skat. Altså heller ikke en pinde. Hvad er det så, du har? Jeg har sådan noget... Papuccini, pasta eller... Så får du den. Ikke lige. Så får du lige den. Nej, jeg har slet ikke. Men prøv at se. Så har du den. Har du mere? Mhm. Hvad er det, der har du? Hvad? Var det dig, eller du er ikke mig, der så? Nej, det var dig. Årh! Smag min bajer. Nej tak. Nå, nej. Kæft, hvor er du sjov, hva? Skat. Det er 8 grader i Flemming. Op i Flemming, der er det 8 grader. Det var godt nok koldt, hva? Hvad fanden skal jeg bruge det til? Jeg var for helvede i Bilka. Hvor varmt er der i Bilka? 9 grader. Hjælp! 9 grader. Det stopper. Hvorfor helvede? Den altid stod der? Ja. Yeah. Er du sikker? Ja. Sådan gør vi det altså ikke i Hasselager. Vi er ikke i Hasselager. Nej, vi er i Flemming. Nej, det er vi ikke. Vi er i ved ikke, hvor fanden vi er. Vi skal snart ud i rummet og se noget stjernekrig. Ja, hvorfor starter det ikke? Sådan nogle light whiskers her. Jeg tror, de har glemt os. Jeg tror, de har glemt os. Vi har bare siddet der flere dage. Vi skal jo også bo her. Ja, det er vores nye hjem, det her. Velkommen til vores nye hjem. Vi bor i en bil. Vi kan lige tage en tur. Ja, det er så egentlig det. Det er soveværelset. Herover har vi chilihylden for eksempel. Der står chili. Ja, har her har vi drikkevarer. Her har vi bryggers eller opbevaring. Det er optimistisk, vil jeg sige. Og det er bryggers, det har vi på vasker. Mm. Så er der lige sådan en lille vaske. Her har vi sådan en folde. En foldebord. Og så er der lige nogle bordplade i, godt nok. Altså, så det er ikke så nemt at stille ting på. Vi kan godt lige... Altså, altså, det virker ikke så skide godt, men altså, vi har det, det er det vigtigste. Herover har vi sådan lidt... Gardiner. Gardiner. Altså, vi har faktisk det hele. Hernede, der har vi sko og mad. Det er sko og madområdet, det her. Det er køkkenet hernede. Det er skide godt. Og så,
det her, det er mit. Og så alt det her, det er Camillas værelse. Alt det gode her. Mm. Så tæppet, det må også kunne gå hertil. Mm. Det er hendes, nemlig sådan. Så jeg sidder bare lidt her selv, så. Det er ikke tolket. Jeg tror, at min nabo er en bottleskat. Prøv at se. Det kan være, det er et blowjob. Tror du, de kan se, hvis jeg... Så er det sådan her. Ja. Lad være med at ryste min tårnøj. Næh. Ja, okay. Kunne du godt ligne, at det var min øl, jeg rystede? Det vil jeg ikke, hvis jeg er penis. Det er ikke sådan en showskat. Jeg siger ikke penis. Pikke, mand. Nej, hold op. Jeg bipper det væk. Jeg bipper det. Ja, jeg bipper det væk. Pikke, mand. Nej, jeg har bippet det væk nu. Det er væk nu. Tisse, mand. Mm. Og tissekone. Filet. Stop herfra. For helvede. Waka, waka, eh. Så bliver der helt stille, tror man lige, det film starter. Så siger det bare. Eh. Waka, waka, eh. Vi vil fandme ikke have waka, waka. Vi vil høre Star Wars. Vi skal have Star Wars nu, så! Hvorfor tager det lang tid? Jeg ved det ikke. Nej, det ligger altså lige oppe. Hvad gør det? Hun sidder på sin telefon. Altså op med sin telefon, op i? Nej, jeg kan se, at hun sidder sådan her med sin telefon. Jeg kan ikke komme ud! Vi glemte lige at vise vores lager. Her har vi så vores lager. Alt madopbevaring og sko og tasker og tøj og alting. Og herover. Der er Camillas sandaler. Altså, hygger du? Ja. Hvad? Jeg har ikke engang fødderne det dernede. Med dyne og pude og... Og jeg kan ikke engang få mine fødder op. Jeg har min fod nede i en pasta, og den anden nede i en popcorn. Ej, kan du lade plads herovre? Fordi jeg har faktisk mine fødder sådan her. Jamen, jeg kan da følge det. Så lange fødder har jeg det ikke. Du kan jo bare putte det herovre. Ja. Altså, maden. Det kan jeg da ikke nu. Nu har jeg lige fået fod ned op af en pande pasta. Ned i en pande pasta. Gør det nu bare. Hvad vil du sige til dine følgere? Ja, det er dig, der er den kendte. Det er din kanal. Pikkemand. Nej, jeg bipper det væk. Hvorfor er det beskidt? Mund, kone. Slut herfra. Jeg gider ikke det der fint. Om du skal have penge. Vil du have penge også? Ja. Når du har fødselsdag, vil du have penge? Ja. Eller vil du have en bilkapitalisering? Eller et fødselsdagskort? Har du lavet et fødselsdagskort? Jeg har lavet et fødselsdagskort. Det vil jeg gerne. Værsgo. Du får også bilkapitalisering med. Nej, tak. Det kommer lige i tanke om. Flere overraskelser. Hvad? Jatta! Jatta! Okay, nu er den her film, den skal snart til i gang. Vi skal forvente over hjem i seng. Vi skal hjem på hovedet i seng. Var det ikke et flot kort? Jo. Jeg har slet ikke glemt kortet. Nej. Jeg så skrev en bag på den. Banksæde. Et brev fra banken, men altså. Det tæller vel også. Det tæller stadigvæk. Nu skal vi altså Star Wars. Nu. Jeg har ondt i maven, når han stikker. Jeg kan heller ikke med. Jeg vil gerne hjem. Jeg vil også. Skal ud af det her. Kan vi køre? En lorteplan. Kan vi køre? Jeg vil gerne hjem. Ja, kan vi ikke komme ud nu?